velkommen til den her video. Vi skal lave en case test på de her Mintos med faktisk smag og de her vemmelige. Og det godt i smag. Nej. Smag. Og så kan jeg bare... Vi er bare gå i gang. Ja, det er også. Det er nålehavet til først være lønfilm. Det smager bare den orange. Ja. Han er ikke orange Mintos. Det smager bare den. Det gør I sikkert. Hvad jeg har fået? Se hvad hun har fået. Hov. Og ørerne er strawberry. De skal være i med min nummer. Skal vi prøve at smage? Jeg skal lige. Den går. Det smager nok bare den almindelige. Ja. Er du klar? Og vi fortæller jer det ekstra. Ja. Er du klar? Okay. Ja, så skynd dig. Skynd dig. Det gør jeg. Nej, du gør ej. Jeg gør. Skynd dig nu. Det gør jeg. Er du færdig? Det mener jeg. 3. Ja. I ser sådan her ud. 3, 2, 1. Det smager bare af vand. Prøv det en halv liter. Ja. Ja. Jeg vil også smage. Nam. Jeg synes en god stiver. Vil det være noget, vi skal lave for vores forældre? Vi har tænkt på at lave det helt meget. Vi lægger en video op, hvor de gør det. Men vi har fundet en video, hvor der er en pige, der skriger, og så er bare noget hyggeligt musik. I kan lige høre det. Ja, I kan lige høre det. Ikke? Vi håber, I vil tage godt imod. Det her vogn. Den her. Det var mit rigtige skrig. Jo, det var. Og så den her. Hvor vi bare. Okay. Jeg håber, I kan høre det. Hallo. Hvorfor forældre ved det ikke? Det er det, vi skal se på. Men desværre kan vi ikke filme det. Jeg er klar. Ja. Jeg er klar. Kom. Vi kan desværre ikke filme det. Men Er det tyggegummi? det skulle ikke. Det smager med som Okay. Se på den. Jeg skal se på den. Ja. Skal jeg dreje den? Nej! Sådan. Jo. Se, det er min telefon. Jeg skal lige have det Samsung. Ja. Det er bare sådan. Vi skal i hvert fald lave point. Sådan. Ja.
Jeg ligger på gulvet. Og så rammer vi også for mig, så sådan, giv mig min bamse. Og hun tager fat i deres hoved. Og så viser vi jer lige det. Vi kan ikke forklare det. Nej. Du skal med op. Det ved jeg. Lav som om. Det her tyggegummi er hammerende. Se. Så er en, der går herover. Jeg går herover. Jeg synes, at tyggegummi er en 5 ud af 10. Hvad synes du? Okay, så står jeg her. Og det er Nej, jeg står her. Nej, jeg gør. Hvad? Vi begge gør. Nå, jeg vil begge gør. Så står jeg til siden her. Og så tænder vi lyset. Og så skriger vi. Håber vi. Ja. Men vi kan godt filme om det sidste sådan. Ja. Hvad hedder det? Imens, hvad hedder det? Imens, hvad hedder det? Det. Jeg kigger. Ja. Vi glæder os. Jeg har en Snap-profil. Ja. Sådan her ser det ud. Så. Håber I kan se det. Ja. Ikke rigtigt. Vi lægger en efter på min. Efter. Hvordan gik det? Ikke? På min Snap-profil. Så gå ned og følg mig. Så kan vi se den i aften. Efter klokken 8. Så. Så på min Snap-profil. Ja, den hedder bare det. Så i aften. Så vil jeg lægge en, hvad hedder det? En efter. Ud. Sådan hvordan det er. Ja. Hvordan gik det? Ja. Sådan hvordan det gik. Så. Hvad hedder det? Tyggegummi. En 5 ud af 10. 5 ud af 10. Jeg bliver den 10 ud af 10, så. Vi vil bare gerne til mig. Ja. Mig og min ven.